Kapselskrumpning, det får man, fordi at kroppen har lavet for meget kapselvæv rundt omkring implantatet. Og det kan der være formentlig mange forskellige årsager til. Man ved ikke med 100% sikkerhed, hvad årsagen er, men man har mistanke til, at dårlige implantater kan være en forklaring. Implantater, der går i stykker. Komplikationer efter operationen, som blødning, man ikke får håndteret. Det vil sige, at patienten ikke bliver reopereret på grund af den blødning. Infektioner, som ikke bliver håndteret rigtigt. Alt den slags kan medføre, at kroppen overreagerer på implantatet og laver for meget kapselvæv. Og når det kapselvæv så begynder at skrumpe, så får man symptomer. Så begynder det at blive hårdt, blive placeret forkert, og i værste fald kan det også give smerter.